Måned efter terrorangrebene den 11. september på New York og Washington. Jeg sidder her med Osama. Og Osama, hvad har du at sige til dag? Jeg sidder her en måned efter terrorangrebene den 11. september. Goddag. Jeg sidder her en måned efter terrorangrebene den 11. september. Jeg sidder her med Osama Bin Laden. Jeg har nemlig været så heldig at få et interview. Osama, du er anklaget for at være indblandet i terror. Jeg sidder her en måned efter terrorangrebene den 11. september mod New York og Washington. Jeg sidder sammen med Osama Bin Laden her, fordi jeg har nemlig været så heldig at få et interview. Og du er blevet anklaget for at være indblandet i terrorangrebene i New York og Washington den 11. september. Hvad har du at sige til det? Og hvis du ikke er involveret, hvem er så? Først og fremmest ære være Allah, som er den mest givende i hele verden. Han skabte universet, han skabte jorden, han sendte Muhammed. Ære være med ham, og fred være med ham, til at lede os. Jeg er utrolig taknemmelig for de ægte muslimer, der tror på, at det ikke var mig. Jeg gjorde det ikke, og som muslim, der gør jeg mit bedste for ikke at lyve. Og jeg vil aldrig skade uskyldige kvinder og børn, for det står i Koranen, at det må man ikke. Det, der er sket i de sidste 11 måneder i Palæstina, det er Allahs vrede, og det er en advarsel til de andre muslimske lande, hvor man dræber uskyldige kvinder og børn. Så vil jeg gerne sige, USA de har ikke nogen venner, og det vil de heller ikke have. De synes, at det er en æresag, en principsag. De synes, at de er for gode, og de kan klare sig selv. Og de synes, det er en skam, at de har så mange slaver fra sig i Guds navn. De lande, som er uenige med USA, og slaver fra USA i Kina, Iran og alle de steder, de forstår, de skal holde op. Verdenslande, de har sluttet sig sammen med USA for at gå i krig eller gå til angreb mod Afghanistan. Og det inkluderer jo også en masse muslimske lande. Og hvad har I at sige til det? Vil Al-Qaida erklære hellig krig mod de her muslimske lande, eller hvad vil I gøre? Jeg må sige, at det er min pligt at vække muslimer og fortælle dem, hvad der sker, og hvad de som muslimer skal gøre, og hvad islam vil have dem til at gøre. Al-Qaida var sat op til at føre hellig krig, især mod de lande, som dræber uskyldige muslimer. Det var det, vi var sat op til. Jihad, hellig krig, det er den 6. udeklarerede søjle i islam. Den er vigtig. Og alle anti-islamistiske personer, de er bange for jihad. Al-Qaida vil holde jihad levende og aktivt. Og vi gør, at det får status og bliver værdsat. Vi er imod alle islamistiske lande, hvor de dræber uskyldige kvinder og børn. Vi vil ikke have det. Alle muslimers ved dybt inde i hjertet, at det må man ikke. Heller ikke i hellig krig. Men de ved, at man skal føre hellig krig. Okay, tabene, der blev forårsaget under angrebene på USA, det har vist, at USA nemt kan komme i en økonomisk ny krise, og det har alle eksperterne også indrømt. Må jeg så spørge om, hvorfor Al-Qaida de ikke allerede er gået i krig mod USA, når det viser sig, at de nemt kan komme økonomisk ned efter et par angreb? Jeg har allerede sagt, at vi er ikke gidsler af USA. Vi er imod det amerikanske system, som gør mange nationer til slaver af USA, og tvinger dem til at påtage sig deres politiske og økonomiske mening og frihed. Det system er fuldstændig i hænderne på amerikanske jøder, som hvis første prioritet er Israel, er at slagte Israel og ikke at holde USA oppe. Det er klart, at amerikanske folk selv er slaver af jøderne og er tvunget til at leve efter deres principper og regler. Så straffelsen, som skulle
have nået Israel. Faktisk er det Israel, som giver det blodbad af uskyldige muslimer, og USA gør ingenting for at stoppe det. Jeg siger bare, når det starter. Terkelsen, TV2, Irak.